vi er døde. Hey Echo, kan vi ikke snakke om det her? Nej, nej, jeg så fast i ham! Der lå en krop, der blokerede mig for at komme ud af døren. No! Dammit! LOL, Echo kan ikke komme ud! Han så fast! LOL! Mit lige gør, han sidder fast. Dit lige blokerer, hvor det wow. Nice! Wow, jeg er MVP. Du er faktisk MVP. Ej, hvor er det sjovt, at du ikke kan komme ud. Prøv at tænk, Søs,